Ja, velkommen til Tag en ven med 2013, første afdeling i år. Vi har fint fremmøde. 18 deltagere skal ud og køre om sejren til første afdeling. Som noget helt nyt i år, så skal de køre med vægtudligning på karterne. Og som I kan se her bagved, så er de i gang med at montere vægten inde på deres kart. Vi glæder os rigtig meget til at se, hvad det kommer til at gøre for resultatet og for løbet i sig selv, at der bliver lidt mere lige balance i vægtforholdet. Så det ser vi bare til. Jeg står lige her med Daniel Søndergaard, som var den ene af de to vindende på Team Red Bull Racing sidste år. Daniel, hvordan kommer det til at gå i år til din ven med? Jamen, det bliver svært. Det bliver udfordrende i år. Det gør det helt sikkert. Men, vi kører for at være med, ikke for at vinde. Er det også helt rigtigt? Nej, vi kører selvfølgelig for at vinde. Ja. Hvordan har du det med, at vi skal prøve noget vægtudligning af her allerede til første afdeling? Det er egentlig fint. Det glæder mig til at prøve. Det bliver en udfordring, men det bliver godt. Især for dig er det jo det er meget lidt kilo, der skal på. Det tager vi med. Det skal nok gå. Så du mener godt, I kan nappe den alligevel? Ja, det bliver nok lidt sværere, men det er jo ens for alle, så det skal nok gå. Super. Tak for det, og held og lykke. Jo, tak. Så er jeg her med Kenneth Pedersen, som var på Team Bambi sidste år, som blev nummer 2. Og Kenneth, hvad har du af forventninger til Tag en ven med Racing 2013? Jamen, jeg tror, vi satser på at lægge os til toppen i hver eneste hit, og så skræmme os gode point sammen. Men vi ved allerede nu, at vi kommer til at misse et løb, så det presser den lidt, vil jeg sige. Så de afdelinger, jeg er med i, der skal den have... Der får den max. Hvad med Red Bull Racing? Hvordan har I det med dem i år? Altså, topbanen, der er det da en lille trussel, men vi satser på lidt regnvejr, tror jeg. Så vi er rimelig sikre, vil jeg sige, i mindst i top 2. Held og lykke med det, godt. Tak for det. Jeg kender, det var første heat. Ja. Du fik, det så ud til, at du fik lidt en turbulent start, gjorde du ikke det? Jeg var ikke lige helt klar på starten, tror jeg ikke. Men det var da sådan, der heller ikke var. Men jeg fik taget en i starten, tror jeg, så det var ikke helt skidt. Ja, okay. Men du kæmper dig flot op til at slutte på en 4. plads. Yes. Er du godt tilfreds med det fra udgangspunkt 8? Ja, efter en dårlig kvalifikation, så vil jeg sige, det er lidt tilfredsstillende. Men jeg vil gerne lige komme op i top 3, vil jeg sige. Nu vender baljen jo her til næste heat, og det giver jo en startplacering foran de 3, som slutter efter i første heat. Hvad har du af forventninger til andet? Jeg håber, jeg kan finde lidt mere fart, lidt mere greb, og så forhåbentlig køre fra den. Og vinde? Ja, gerne top 2 i hvert fald med min teamkammerat, vil jeg sige. Held og lykke. Tak for det. Daniel, du startede pole position, og den holdt du frem til slut. Tillykke med sejren i første heat. Tak. Du trækker egentlig rimelig meget fra konkurrenterne, så på et tidspunkt kommer de lidt tættere på. Sparer du kræfter i første heat til anden, eller? Nej, jeg tror bare lige, at jeg så lige bagud nogle gange, der var lidt langt på den, så jeg håber, man ikke anstrengte sig så meget. Det
kom så hurtigt op igen, så måtte jeg jo lige stramme lidt an igen. Det er sådan set bare det, man kalder overskud. Ja, det kan man godt kalde det. Så trykker du lidt mere på kassen, når det er nødvendigt. Ja, godt. Så lidt af, hvis der er tid til. Ja. Nu vender bøtten jo på top 10's vedkommende til anden heat. Det betyder en startplacering som nummer 10 i anden heat. Hvad kan du gøre derfra? Jamen, kan forhåbentlig komme godt op. Det er jo lige for alle, der starter, så jeg starter jo sammen med dem, jeg også slutter med her til sidst. Så vi skal jo alle sammen kæmpe os op igennem feltet. Forventningerne til anden heat, skal du spille der? Jeg skulle gerne være inde på top 3 forhåbentlig. Vi vil se, alt kan jo ske. Ja. Held og lykke med anden heat. Tak skal du have. Kenneth, det blev til en samlet sejr i første afdeling med din marker, Frederik. Det kan I vel kun være godt tilfreds med? Jo, jeg vil sige, det er forholdsvis tilfreds, men han har været lidt hurtig område. Så I er simpelthen ikke tilfredse endnu? Ikke helt, men kommer der opad, så længe vi ligger i toppen i point, så vil jeg sige, at vi er delvist tilfreds. Det er sportsmanship helt ind til benet. Ja. Kenneth, skal du hjem og have lavet om på en tur til Kreta? Det tror jeg sgu ikke, men så må vi tage point de andre gange.